og så skal vi en tur til Bispebjerg Hospital. Et hospital i Region Hovedstaden, hvor man har sat særlig fokus på arbejdsmiljø og trivsel. Her uden for Bispebjerg Hospital er det lige omkring frysepunktet. Men indenfor hedder det trivsel op. Det er kort sagt en måde at tage temperaturen på arbejdsmiljøet. For at sikre en konstant udvikling af Bispebjerg Hospitals kvalitet og effektivitet, har man siden 2003 haft et strategisk fokus på at gøre hospitalet til et sted, hvor mennesker trives. Trivselsundersøgelsen i 2009 viste, at 9 ud af 10 medarbejdere på Bispebjerg Hospital er tilfredse med deres job. Men der er stadig områder, der kan udvikles, når den travle hverdag skal foregå i et godt arbejdsmiljø. Når vi har travlt, er det vigtigt, at arbejdsgangene er effektive, og vi taler ordentligt til hinanden. Og så kunne vi godt tænke os nogle bedre og hurtigere IT-systemer. Indeklimaet betyder også meget. Det gamle byggeri har sin egen charme, men giver også nogle udfordringer. Det er nogle gamle bygninger, vi bor i, så vi har ret meget træk. Derudover har vi problemer med vores temperaturregulering. Visse personalegrupper er særligt udsat for støj. Vi arbejder jo en del med giftige dampe, så derfor er det vigtigt, at vi har udsugning på, men det larmer lidt en gang imellem. Andre ansatte efterlyser mere plads. Når alle rykker ind samtidig og skal have mad, kan det være svært at følge med. Der er ikke særlig meget plads, og når madvognen er der, er det svært at komme frem og tilbage. Ved den tidligere trivselsundersøgelse viste det sig, at en af de store udfordringer var at skabe flow i arbejdet. Ledelsen vil gerne udvikle og implementere metoder, processer og værktøjer, der skaber mere flow i løsningen af arbejdsopgaver. Et tilbagevendende tema blandt alle faggrupper er behovet for hurtigere og mere integrerede IT-systemer. Der er sket betydelige forbedringer over de senere år. Med indførelsen af single sign-on skulle ventetiden ved skærmen være nedsat markant. Men generelt er der plads til forbedringer. Ja, det kan godt tage lidt tid at logge på systemet. Det kræver lidt tålmodighed. Bispebjerg skal som alle danske hospitaler akkrediteres. Hensigten er god. Det skal sikre høj standard, kvalitet og patientsikkerhed. Men indimellem kan man få indtryk af, at virkeligheden ikke passer helt til regler. Der må ikke være CPR-nummer på, så alle enhver kan læse det, vel? Nej, selvfølgelig. Du skal klippe CPR-nummeret af, og så skal du sende det over i afdelingen separat. Ja. Ja. Og så sender du selve journalen med intern post, og den skal være mærket med patient. Ja. Og når de så får den over i afdelingen, ja, så kopierer de den, og så klipper de sidehovedet af, og så lægger de det ind i GS Open. Ja. Så skal du ind og lægge det ind i FM og i Orbit, og i RIS og i Web1000 og i LabCA. Ja. Efter du har klippet CPR-nummeret af, ikke? Ja. Du ved, det er sådan noget med patientsikkerhed, ikke? Selvfølgelig, ja. Ja. Og du må egentlig helst ikke se CPR-nummeret. Nej. Du skal helst gøre det med lukket øjne, eller i hvert fald sådan næsten lukket øjne, ikke? Hvordan? Ja, jeg plejer at gøre sådan. Ikke? Okay, ja. Alle medarbejdere på Bispebjerg Hospital har mulighed for at deltage i undersøgelsen. Arbejdsmiljøet skal gennemskannes, og det er det, Trivsel Op handler om. Skal du deltage i undersøgelsen? Ja, det skal jeg. Jeg synes, det er en meget god mulighed til at sige, hvad man mener om sin arbejdsforhold. Og når man kan svare på det, både elektronisk eller på papir, og det hele er selvfølgelig anonymt, så kan det godt afspejle vores arbejdsforhold, og måske også få trivselen op. Det lyder godt. Og det skal selvfølgelig gøres inden 9. februar. Husk det inden 9. februar. Sagde altså Allan Lund fra Bispebjerg Hospital. Og så skal vi til sporten. Det blev igen i år Portør Tommy, der vandt sengeløbet på den klassiske distance parterre 7A til Lungemedicinsk Ambulatorium bygning 60. På en anden plads kom Janne Elsborg, og på en tredje plads vandt Sten Werner bronze. Det kommer ikke helt bag på mig, at jeg har vundet den her pokal her, fordi vi er jo så heldige, at vi har en idrætsforening herude, som sætter de bedste faciliteter på, eller har de bedste faciliteter, så jeg har trænet meget. Akutmodtagelsens sygeplejersker har sikret sig en overlegen sejr inden for kategorien udfyldte skemaer per indlagt patient. Hele 38 er det nu blevet til. På en flot anden plads er sengeredningen med 31 udfyldte skemaer per seng, der skal klargøres. Det sidste nye er, at der skal indhentes informeret samtykke, både fra sengen, der skal reddes, og fra dens pårørende. Og så er Maj klar med vejret. Mange tak skal du have, Jesper. Og i morgen tidlig vil der være et hårdt arbejdspres, som gradvist letter op ad dagen med en vis sandsynlighed for kaffepauser. Og som det fremgår her af grafikken, vil der komme et pust af arbejdsmiljø ind over hospitalet, hvor det er vigtigt at udfylde spørgeskemaet i Trivsel Op senest den 9. februar.
Mange tak for i dag. Rigtig godt arbejdsmiljø, og pas godt på jer selv og hinanden.